Hej, det er Freja, og velkommen til den her video. Og nu er det været en tid siden, jeg har lavet en fun video, så det gør jeg i dag. Og i dag skal jeg lave en kaktus af Rainbow Mystiker. Og for at lave en kaktus, så skal man bruge en hook. Og så skal man bruge 2 looms, eller 5 rækker. De 5 rækker her. Det sidste, det skal man ikke rigtig bruge. Og så skal man bruge 25 grønne, lidt mest grønne jeg har. Det er måske ikke lige så kaktusgrønne. Og det man laver, jeg følger, der skal man kun tage en elastik ad gangen. Men du må selvfølgelig godt tage 2 ad gangen, så skal man så bare bruge 50 i stedet for. Så jeg bruger kun 1 ad gangen. Så man starter med at tage 1 grøn ad gangen. Og så tager man den række her, nummer 3 fra den ene side af. Og så går man ned en gang. Og tager en mere og går ned igen. Og så går man så ned 10 gange i alt. Så det er 2. En mere. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Og sørg for, at de her piler, de peger sådan til det hul her, der, sådan den vej her. Der tæller man så her fra midten af, tæller man en øverspænd 1, 2, 3, 4, 5. Så her, der skal man tage en elastik og gå den her vej ud mod siden. Og en mere går ud mod siden igen. Og så går man 3 gange opad. Så man her, denne gang kommer man nedefra op. 1 og 2 og 3. Og så tæller man 7 fra toppen af. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så her gør man det igen. Tager en stik og går ud mod siden, ud mod venstre. Og så ud mod venstre igen. Og så går man op 3 gange. 1, 2 og 3. Så nu har man det her på sit bræt. Så tager man en elastik mere hernede, og der laver man så, hvad skal vi sige, 3 eller 4 lykker, det bestemmer hvis jeg laver 4. Så man tager den ned på, strækker ud i den, drejer den, så man har et 8-tal, tager den over igen, så nu er der 2 lykker. Så drejer man igen, og tager den over igen, så nu er der 3 lykker. Og så drejer man den igen, og tager den over igen. Så nu er der 4 lykker. Man kan også gøre sådan her. Så det stikker på sin hook. Og drejer den og sætter den på. Indtil der kommer 4 lykker eller 3. Og så kan man så... Det er godt lidt svært med 4. Man griber ud i den. Og så sætte den rundt om. Og der skal sidde en heroppe. Så der skal sætte en, hvor der også 4 lykker. Og så skal vi også sætte en her. Så det er 1, så 2, og så 3. Og så er der 4. Så nu skal vi starte med at loom dem her. Og det kan godt være lidt svært, når det er... det kunne også blive nemmere, hvis man vender pinden om, men det er sådan lidt mere avanceret. Så man tager sin hook, og så starter man heroppe med at tage de 4 lykker her tilbage. Og så griber man den her elastik dernede under, og tager den om her, og så hiver man den hernede af. Og så går man om bag de 2 lykker, der er her, og griber den elastik, der er her, og hiver den nedad på næste pind. Og igen går man om bag de 2 her. Og griber den elastik, der er der. Og hiver den ned over. Sådan her. Nu skal vi gribe den elastik her, så man går om bag de 2 øverste. Så går man tilbage. Og griber den elastik, vi skal gribe. Og går over mod venstre. Sådan der. Og igen går man her tilbage. Griber den næste elastik og tager over mod venstre. Så nu ender man her. Og der stopper man så og bliver der. Så nu skal vi gøre det samme med den anden herovre. Så man skal gå på de her 4 lykker her tilbage. Og griber den elastikken der er der. Og hiver den ned over. Og sætter den på her. Og igen skubber man tilbage. Og så når jeg griber elastikken, så kører den om rundt i en bue her. For at den ligesom her kommer rundt. Og så lummer vi den næste også. Sådan der. Og så går man op bag her og griber den her. Og hiver den over. Går tilbage igen. Den her. Og griber den her. Og lummer ind. Så nu har vi en her og en her. Okay, så nu har vi lummet dem her. Og så skal vi så bare lumme den her række her. Så vi går ned her, og vi slutter. Så går de 4 lykker tilbage. Og griber elastikken. Og lummer den normalt op.
Så går man ned her, og nu er det nemmere, fordi pindene vender rigtigt. Og så griber man her elastikken, og nu op. Og igen går man ned her og griber elastikken, og tager den igen sådan lidt udenom, så man kan få hivet op her, og sætte den op på her. Og igen går man herned i næste pind, og griber elastikken, og hiver op her på næste pind. Og denne gang, der har vi også de to her. Så dem skal vi også skubbe tilbage. Så vi går ned her, så skubber man de to tilbage, før man griber den allernederste. Og så lummer vi op igen, sådan der. Så man kan ikke bare gribe den sådan her, ved at gå ned, når man skal skubbe den sådan tilbage. Ligesom hvis man trækker den tilbage sådan her, og holder den med sine fingre, og så bare stakke normalt ned i. Og så lummer op. Så det gør nogle gange, hvis jeg driller meget. Og så går jeg ned igen, og lummer op. Og igen, og lummer op. Og går ned igen, og griber elastikken. Og lummer op. Så nu tager jeg en elastik mere. I må også godt tage to, for at være på sikker side. Især hvis jeg bruger 2 elastikker ad gangen, så er det nok klogt at tage 2. Men nu tager jeg en. Så fordi det er Rainbow Loom elastikker. Mærket Rainbow Loom er rigtig godt, den kan man stole på. Se. Rainbow Loom. Så ja, nu griber en elastik. Og så den her pind herop, så stikker man huggen ned i. Tager ud, griber elastikken her, sætter den ud på huggen. Og tager hiver den igennem her. Tager den anden op på huggen, så man nu har snit her sættende. Og så, hvis man lige deler de to her ad, så tager man den, der er til på det farvede stykke, den her, og hiver den ud over huggen, sådan der. Og så kan man stramme. Så nu kan vi tage det her af. Så jeg starter lige med at løfte af her, og så river jeg lige den her af her. Og det samme gør jeg herover, løfter lige det her af, og sådan der. Så tager jeg ned i her, og så hiver den ellers bare af. Så ja, det er en meget mærkelig kaktus, men jeg har simpelthen bare fulgt opskriften. Så det var så, hvordan man lavede en kaktus af fondlumestikker. Tak fordi I så med. Hej hej!